Men hvordan kan det være, at vi to ville ikke skade noget på tower lige pludselig? Dobbeltkill midlane. Okay, shit, det er godt. Så lige det ult der, Peter. Hvad? Så du mit ult der? Nej, jeg skriver det med mit squank. Hvad? Oh fuck. Listing 6. Bum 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 bum. Fuck. Bum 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 bum. Jeg tror noget godt. Tjek bussen. Always Ingenting der, ingenting. Oh, der. Fuck. Nej, Simon! Du dør stadig. Okay. Fuck, jeg choked der. Okay, Jax kommer ned. Ved du hvad fanden vil han egentlig hernede? Han er nok gået op efter blå. Jeg kan jo lige... den der. Okay, det giver ikke mening bare til at putte op. Det var OP, ja. Der var ikke noget. Shit, var lige ved at slå det der. Jeg har penge engang. Meget af det, de der er stærkt, er det ikke deres AP? Er det ikke Serrat og hvad hedder det, Syndra, der er deres stærkeste? Eller er det Jax? Jeg tænker bare Armor eller Magic Assist. Okay, det går ikke så godt lige nu. Jeg prøver simpelthen at tage men altså... Det er... fucking svært. Bam! Jeg kan godt lide deres, hvad hedder det, Blitzscore AP. Jeg tror lige, jeg får taget Bane, du kommer tilbage efter din lille fede pik. Hold øje hernede engang. Gå nu væk, men gå nu bare væk, bare gå væk, jeg bare skriver med dig, fuck nu af. Fuck hende. Bum. Skill. Bane, altså, hun får mig til at stå stille, ikke? Så jeg bliver fanget den der, ikke? Hun har bare ikke forstået, at hun gør det eller ej, så kan jeg slet ikke slå på hende. Ja, og du er stærkere end hende, er du ikke? Du er det. Et kugle næsten halv liv på hende. Det sidste år der, så tager vi for Dragon, ikke? Okay, jeg tror måske, de kommer hernede af. Ja. Okay, Peter. La. Fang mig. LOL. Lol, du var godt døde der, det var. Ej, alle sammen, jeg står herovre. Jeg går over den anden side. La. Ja, nu prøver jeg at recall her, ikke? LOL.
Nå! Nej! Det er fucking... Triple kill. Okay. Shut Hvad down. fanden skete der for det der, Peter? Så han da ikke? Han så mig ikke, han gik ind i, han stod kun lige kanten anden, så han så det, ikke? Hvad? Så han så det ikke, så lidt fuck. Okay. Hvor det var rigtig godt der. Rigtig godt, det går fucking lukket lige nu. Oj. De som får en ny cykel her, men det går fucking nok det her. Hold kæft, Simon. Hvad siger du, Peter? Hvad? Bare hende her. Men det kunne jeg så ikke lide der. Ah, der er en ny cykel, hvad sådan? Lol, så det der, Peter. Hun er dårlig helvede til. Du er trist det der. Det er ikke fair. Det var aldrig op spillet. Fuck hende. Shit, jeg troede faktisk, hun så der. Okay, fuck. Fuck you! Ja. La. Bare sådan. La. Lol, vi er altså ikke særlig meget foran, når man tænker over det. La. Kun 4 kills. Fucking hell. Hej! Jeg kommer... Eller... Nej, fuck det. Fuck that. La. Fucking hell. Train more. Se. Okay. Nej. Jeg prøver at komme op. Skal jeg bare tage killet, eller? Du tager bare sådan. Lol. Hvor er det hen? Jeg skal bare se, hvad jeg kommer væk. Okay, jeg tager på det. Det var rigtig på det. Rette tempo, det der. Fuck det her. Hold! Nu skal jeg ramme noget. Okay. Pentakill! Oj, du fik! Fik du blå? Okay, det gjorde det dog ikke. Tænkte du så på blå, han fik kill. Ja, det ved jeg godt. Okay. Fik du blå? Pisse, du fik kill. For helvede, fuck. Jeg tror ikke han stod derude mere, så det var sådan lidt det der. Why the fuck det der, mand? Og jeg er også kill. Okay, skal jeg bare gå tage... skal jeg gå tank, eller så er det skade? Yes, hvad fanden er det sgu med? Jeg lå en. Ja, det var lidt trist, det der. Fuck down. Jeg kommer ned. Det er shotgun, men Ja. det er fuck down. Det ved jeg godt. Ja, så kom højden på mig, hop ind på mig. Simon, han dræber dig. Ja, det ved jeg godt. Bare skam ham. Det er godt, jeg gør det. Axel, hvis jeg ikke må dræbe hende, så må hun få et kill. Og så er det Axel, der har færdigt igen. Så er det hvad? Retfærdigt. Nå. Jeg siger, at jeg ikke må dræbe hende hele tiden. Nu har hun fået et kill, nu må jeg godt dræbe hende igen. Okay, Simon. Jeg tror ikke, vi har lyst til at pushe længere. Jeg tror faktisk heller ikke, jeg har lyst til. Kom så, Axel. De er kriminelle der. Kom nu frem med flænden. Akkurat ikke langt nok. Politibetjenten kan ikke fange den. Kom så. Ja, vi kan ikke tage den, kan vi? Nej. Okay, så... Ja, nu skal jeg altså... Okay, fuck mig. Kæft, mand. Okay, Simon, lad os bare stikke af nu. Jeg tror, der kommer flere hernede. Jeg tror også bare, vi får party. Ja, Sue kommer også. Jeg tror også bare, vi får party hernede. Er det ikke bedre, at vi tager dragen?
Eller skal vi prøve? Nej, lad os prøve, fordi jeg så også. Jeg tror, det er så roligt. Ja, han bliver bare grabbet under tower. Ja, det er meget godt. Oh, fuck. Ej, det er løgn. Okay, jeg har den. Okay, der kommer Jax. Der døde jeg Jax. Fuck Jax. Enemy triple. Shut down. Kom så, Jinx. 360 no scope. Det har jeg købt. Så går det der. Det er fuck de selv den her. Hvad er det? Jinx. Kæft, men så. Altså er det 5 midt, eller hvad er det vi gør her? Jeg ved ikke, hvad fanden vi går. Altså, Yasuo han er lidt spasseragtig. Det ved vi alle sammen godt. Og prøver at tage... Okay, han kan måske tage ham. Det ved jeg ikke. Okay, lad os gå på Jax. Jax. Det er ikke, hvor han er. Jeg skulle lige her. Lige der. Kom. Ned. Kan du tage ham? Nej, det kan du ikke. Ja, jeg var med, jeg fik assist. Fuck dig. Okay, jeg har taget det der. Jeg har taget sig at grine, fordi han tager mit kill før. Okay, lad os bare prøve. Okay, du får den, Peter. Og Axel, vil du gøre? Jeg har ikke mana til det. Yes. God support, dig. God support. Jeg skal have bedre score end dig. Jeg kan ikke se. Ja, okay. Fair nok. Tænker jeg op på Terminians. Øj. Det er akkurat ikke. Fucking langt nok. Oh fuck. Nej, jeg troede lige. Oh fuck. Axel, løb. Nede. Get me. Bare lad være, Simon. Okay, jeg tror faktisk, du var syndre. Okay. Der var ikke noget der. Sådan. Så løber vi sgu. Han løber. Vent. Hold lige. Og her er Simon. Sådan, så går vi igen. De skal ud. Boom. Okay, der blev han. Kæft, hvad han rammer godt, mand. Han er super. Han ramte jo 0 ud af 3 på dig. Ja, man kan bare rundt sådan, nej. Det er rigtig på bare også. Ja, det går. Okay, han er faktisk sådan bad. Okay, ja. Jeg får Peter. Det får jeg. Vi prøver at sige. For hvad? Det er jeg, der lige der bare vi prøver. Ej. Okay, fuck. Fuck you! Vi får en eller anden. Okay, Kisem, jeg dør. Det gør du. Okay, kan jeg løbe? Det er spændende det her. Okay, fuck. Vel. Okay, Jeg wow. tror ikke ham. Wow. Fuck you! Fuck you igen! Grab. Okay. Okay, Simon, tror jeg, jeg vil grab selv. Ja. Jeg grabber dem bare. Tag dem alle sammen.
Bare ramme. Grab nok op død. Så måske også lige old. Hey, jeg er dårlig internet lige nu. Og det er så dårligt internet. Ja, jeg er 272 penge. Så er god, så bliver der gode grabs. 83. Okay. 60. Okay, godt. Ja, okay. Okay, 83.000, okay, jeg prøver lige. Sådan, okay. Jeg tog den idiot. Ej, bitch. Apropos idioter. I skal, kom nu. Okay, vi ses. Axel, bare lidt blive op, jeg kommer. Der har Cyrus måske hvis vi stående. Gør han ikke. Jeg er tilbage. Jeg nåede ikke engang grab ham, var det typisk, mand? Jeg tror bare, jeg går her med mine. Hvor heldig. Jeg kunne købe det sådan. Klar, ja. What? Hvor hende ikke, men hun fortsætter. Det gjorde hun kraftedeme med os. Hun er med dum, mand. Hvad? Så fortsætter hun bare med at gå. Fuck up, for fuck's sake. Eller hvad? Hvad så, at du ikke finder at grab den naked? Kommer the king. Okay, kom så king. Nøj. Mm. Og ud af redden der. Back the fuck up. Simon. Jeg kigger mig. Og jeg fik det kill der. Bedum. Au! Au. Jeg har slået væk fra hende. Gider det ikke? Okay, hun Jeg går. forstår hende. Og jeg skruer hende ned nu. Nu dræber han bare folk. Nej, det er ikke det, man skal i LOL, det er så. Man skal sige goddag til folk, og så skal man give dem en okay. Man skal passe lidt på dem. Hvorfor går det ikke på? Fuck dig. Seriøst, det her sugen med fucking ånd der. Jeg tror, han har brugt alt. Sorry. Det var Simon, der skulle bruge alt. Eller hvad det var Peter, der skulle bruge alt. Nå. Kæft, jeg har en god Kan I score. se? Der kommer der holdt. Whee! Hvem rammer det? Minions! Yeah! Nej. Nå, vi fik Man lige... kan lige nok gøre sådan. Fik lige... Så vores lige kommer hurtigt videre. Hvornår har du den op igen? Peter? Et minut, ja. Nå, okay, jeg kunne bare ikke høre det. Det gør jeg heller ikke. La. Så får jeg ikke engang otte endnu, det ved jeg ikke rigtig hvorfor. Jeg har ikke rigtig været en kamp endnu. Sådan rigtigt. Har du ikke engang oplevet det her game nu? Nej, ikke rigtigt. Fucking bøsse, Simon. Hvorfor er jeg en bøs, fordi jeg ikke har otte? Okay, fuck. Hvad? Der er Jax. Jaxi! Oh shit. Ja, så er det til. Jaxi, yeah! Dø. Fuck you. Fuck Jaxi! Don't touch him! Okay, løb der. Jeg har ikke holdt det slut her. Shit. Fuck det her. Fuck! Hey. Okay, jeg går lige top lane, og så tæller på dig ned. Okay, jeg gør bare ikke noget. Eller lige. Kom nu, okay, hvad? Tak, altså. Axel døde. Det gør jeg ikke. Fuck et godt grab. Okay, du skal hjælpe. Tak, Peter. La. Nu er der ikke noget hige, men fuck det. La. Så er det her. Sådan. Okay, jeg kommer, Peter. Eller hvad? La. Woo! Okay, det er Minions! La. Guys, jeg kan se, det er en sikker sejr. 43-42. sikker sig, at kistene vi har mange flere kills end dem. La.
Okay. Okay. Kæft, den sikkert sejl her. Dø dog! Nej. Oh shit! Der er ikke, man gik efter. Ja, hvad fanden? Han går efter mig, eller hvad? Ved jeg ikke, men der er sådan noget vold, det skal jeg ikke stå i. Hvad, Peter, skal du med midt? Eller skal du... Nej, okay. Jeg tror, det bliver angriber top. Tails. Ej! Jeg tror bare, din blue red, din red buff. Fuck dig. Jeg går lige midt lane, så kan jeg komme sammen med jer. Så går jeg top lane. Nej. Bot lane. Jeg er Jeg har ikke en rigtig skid nu, hvor det der. 4 bot. Lol, jeg har bare... Okay. Jeg har ikke lyst til at gå derned. Ja, vi kommer. Det er måske en meget god idé. Okay, vi går på dem. Fuck down, tror jeg, eller hvad? Har vi? Ja, fuck down. Vi kommer... Officer Axel kommer... Au! Fuck. Okay. Grab hende. Ham. Fucking nutter. Nå, hende der. Simon, gå væk fra den drage der. Okay, fuck den. Skal jeg heller ikke noget. Nej, au! Gå væk! Fuck. Oh fuck. Skal ikke komme. Jeg har ikke, jeg er synlig. Jeg var synlig, jeg har ikke. Gå bare til dragen. Det hvad skal han ikke se mig. Jeg ligeglad. Så mange skud. Hvad er det alt der? Han har 4 skud. Har han? Han har 5, har han ikke? Nej, jeg tror han har 4. Hvor mange har han, Peter? 3. 3. Jeg husker, hvis han er blevet lavet op, så får han 4, når han når level 18 eller sådan noget. Nice. Hvad siger det? Nice, bøg. Mein Mikro. Ja. det er en Deutscher. Nej. Også din tysker. Også. Fuck, der var... Fuck. Ja, jeg gik sådan 200 folk op det. Fedt. Fuck! Hallo, hun er der for helvede. Ja, Hvor er han hen? Ja, I dumme en, der faktisk gemmer det. Her kom i gang. Ja, vi er i gang. Darius, det er... Darius, gå derop. For helvede, er du døv! Du kan bare sige Simon, jeg høres ikke. Jeg tænker på, at du skal gå derop, mand. Okay, jeg tror ikke helt. Ja, hun er sgu da væk nu, mand, fordi du er så blind. Du kan også bare sige Simon i stedet for Darius. Det er der, der sidder og siger, gå derop, din gump. Jeg er god. Drenge. Næste kærlighed er vigtigt i livet. Hestekærlighed. Fucking græs. Fuck dig, skrid helvede til. Så down. Okay, jeg tror du skulle give den down. Ja, tillykke. Der er kun en smule, Axel. Tak. En smule meget. Okay, fuck det der. Jeg tror, de har vel overlevet. Fuck. Nice. Der kommer alt Top lane, guys. Okay, Jeg er med på den. Så det bare lige ud, Simon. Så kom her, bare kom her. Hvornår stikker af? Nej. Det ligger også Nej, for helvede. Ej. Det ligger også okay, der kom den igen, Okay, jeg ved ikke under hende. Men nu har jeg brugt TP, ikke? Så hun er der. Nu er jeg skin for blitz. Nej. Væk. Why not? Ja, kan mein Mikro funkt F1 ND. Jeg fatter ikke så. På tysk er det Andi. Mester. Nå. Shit. Okay, hvor skulle jeg Dem så jeg ikke, der kom gående. skulle hjælpe Peter der. Alt kaldt boots. Så går du ikke fra mig med din fede pik. Okay, eller fuck af. Så kom her, mand. Okay, Simon. Nej, jeg kommer tæt på dem nu. Tilbage, Axel.
Du løber, jeg overlever. Okay. Så kommer vi med, så kommer vi med, så kommer vi med. Jeg healer dig. Du overlever bare nu, ikke? Kan jeg godt? All the things. Nej. Okay, aldrig. det gør... Så smadrer dig. Det gør ikke noget. Så havde jeg bare wasted det der fucking Q der. Der var ikke nogen dame. Red buff. Og derovre. Skal vi ud på dem? Bare noget tjek. Nej, Der var ikke nogen der. der var en blisk. Du så mig ikke, du så ikke. Lol. Jeg tror ikke, jeg så os. Okay, fuck. Okay, tilbage. Okay, Jack går bot. Okay, der kommer op. Den der Stormini kommer. Jeg er ikke. What the fuck er der herhenne? Hold! Oh. Det er fordi Jack har stormen af. Okay, lad os prøve lidt frem. Der kommer Jax. Hvor kan det mig alle sammen? Der kommer Axel. Yalla habibi. Ah, hvad havde det der? Det er pisse irriterende. Kan du grab hende der? Nu. Jint. Ja, så var bare igennem eneste, gør jeg ikke? Jo, kom nu. Hack, kom nu. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at gøre nogen af dem. Tag den, Axel. Vi slår den ihjel. Altså, Vi slår den ihjel, Axel. præcis. Dræber kraften af minier, det lort. Det er Der er sygt. en her, der er ved at platte konceptet. Nej. Jeg har været godt til at... Jamie, bare minisene. Vi tager minisene. Oh, fuck. Right. Så kaster den på hende. På hende. Okay, fuck. Shit, jeg kommer. Oh, shit. Shit, der er de alle sammen bare, fuck. Hej. Ah. Okay. Faktisk i gang. Det fik skulle vi gøre. Der var sgu da 5 skud der. Hvorfor går jeg til supporten lige nu? Det er fordi han er lige så god som deres midtlæner, mand. Old for helvede knæk. Jeg kan ikke ramme oldet. Spasser du. Hvorfor holdt du ikke før? Jeg kunne Du ikke. kunne godt holde det, ja. Ja, men han er det der Nå. BOOM! Sådan, fuck ham. Gå på hende nu. Hun kan ikke stunne dig nu. Nej, okay. Jeg er hun nu. Ja, men det gider jeg ikke gå på hende, for hun er fucking irriterende. Baby. Ikke. Sådan. Recall all the way, Queen. Gå, Jeg har søn. overvejet, at vi Gå, sådan søn. Kom nu, søn. Hvad? Bitch. Jeg siger ikke noget. Nå, okay. Gjorde du overhovedet ikke vel, Peter? Nej, jeg sagde ikke noget. Hvor skulle du sige det? Hvordan kan det være, at vi er ved at tabe den her shit? Under hækker med, at jeg super med at gå FK. Har han overhovedet været... Jeg har ikke set en skid til. Okay, der kom Baron. Oh fuck. Løb, Peter, løb. Dø, Peter, dø. Ikke noget. La. Okay, han havde rettet noget. Hvorfor? Og jeg flere, der gjorde det der. Farvel. Hej.
På det Okay. ja. Du løber, Peter. Du løber bare. Du kan ikke gøre noget her. Okay, Jax kommer. Jax er nok, vi skal nok passe lidt meget på. Peter er bare skrevet. Så er jeg ingen. Hvad fanden, Peter? Jeg æder bare ikke bare dig. Jeg er faktisk på fuldt billede. Jeg tror man lige skulle til at købe et item til en skud, så ikke. Og er det nu, jeg bare skal være flabet og skrive Wise Skinblitz? Men det er også lige til en report. Altså, hellere være på en sikker side. Så bare Lol, jeg tænker at tavle. Hvad fuck? Angreb det går jeg så. Vi vinder! Vi vinder! Vi vinder! Måske. Eller... Hvem er den eneste derude? Hvem er det? Jeg vil have 50 guld. Okay, fuck. Endte for helvede. Okay, jeg stopper lige for at spawn. Kom jo ikke engang derind til Nej, okay, jeg så bare lige for at spawn. Kæft, mand. Skal der nemmere at klippe en skaldet mand? Det er klippe i en Jeg skalle, skød mand. bare, der stod hun bare dernede. Det er klippe i en skalle, mand. Hej, det er klippe en skaldet mand. Han skal godt, han ikke får noget. Kom, nu kommer jeg og leger. Oh, fuck.